Skal Jesper bare ind og vise, hvad man gør? Jesper, vil du ind og vise, hvad det gør? Altså, han kan godt vise jer, hvis det er. Der er godt nok ny pive på, men altså, hvis I gerne vil det her, altså, den originale tosse til at vise, altså, han kan gøre. Vi skal stå i sig med det her. Han kan. Nu skal I bare se. Nu skal I bare se. Og det så I ikke. Prøv lige lidt. I har tabt en lastbånd, hvad bruger I den til? Er det udstødning? Jeg har haft det ikke sat jeres udstødning fast med båndstrammer. Jo. Her der sætter de sgu fast. Jeg så en motor, der var sat fast med båndstrammer. Jo. Jeg prøver at sige til at blive træt i der. Bare fyr af, Jesper. Sat og noget kroer, der kom på den der. Men Jesper, der skal lige i gang. Ja, det skal lige i gang rigtigt. Jesper har altid sidste år. Og der er givet turbånd i stykker, så der kunne skyde helt alt på det udstødning. Bare ind, Jesper! Der er rigtig mand derovre, så Så jo, lastbiler, det kan altså også lave brænder. Jesper, se her. Det var tidligt, Jesper. Og så se udstødningen, den sidder bare der midt på ladet. Jeg kan godt lige sætte mig ned på det her, når vi stiller her. Hvor meget dækkløn der i det lort der? 12 bar. Okay. Det kommer til at sige røvhul, når det springer det der. Det springer. Jamen Jesper, er der styr på? Det er varevognsdæk, det tager noget tid. Jeg tager ud til ikke mere end en halv centimeter foran mig. Så vi overhovedet ikke. Du kan ikke se en meter. Der er ikke noget, der hedder en meter. Ja, jeg går lige. Jeg går herover nu. Det står et dårligt sted. I det hele taget så er speakertændet, det er et rigtig dårligt sted. Al røgen, der ryger lige derinde. Det er rigtig fedt, når I sidder der, I går alle dækkene med 12 bar. Det bliver pisse godt. Det bliver så godt. Det skulle da godt Jesper han var, så I kunne se, hvordan det kan gøres. Ja, det var da heldigt. Hvad giver du i, Jesper? Jeg står på den anden side. Den anden side. Ja, her. Her giver. Det er det, jeg sagde. Du kan godt lægge de mand, der skal til. Han er jo hastighed. Fordi du kan ikke forstyrre i læggene, men mindre du kommer ned fra 50. Jeg siger, der er sandt for gode tog derovre, lige nu det her knap efter her. Ja, jeg kan både filme og tage billeder på samme tid. Godt, du de der 7-8 lag farvevognsdæk, mand. Der er kun 3 dage. Ja, det tager en krig, før de springer sådan nogle varevogne. Det var en. Der er en mere. Den er hårdt på. Så sprang det ene i hvert fald. Det var bare en skidebane. Ej. Den er sprunget. Der er stadig dæk på, Jesper. Nej, der er stadigvæk dæk på. Må ikke køre ud, før de er sprunget, eller der er dæk på. Nå, må jeg ikke tage det højt i den bil her. Ja. Wow. Fjerde gear. Så kom. Der er noget dæk der i hvert fald. Så det er, du kan gøre den blok, Jesper. Der er stadig dæk på, Jesper. Det er så tæt på. Jo, det er sgu så. Jeg kan se det. Prøv at se, der er en motorcykel baghjul på. Jeg der står derovre, højt for øjnene og luk bunden. Kan det ikke snart være at køre tør? Det er garanteret det krølle, det fede svin.
Hov, det må jeg undskylde. Det var min finger, der lige tog skærmen. Det er Krølle, han har tanket for en 5'er i går. Han har ikke mere penge. Jesper, det pisser ud med vand nu også. Den er kun lidt varm, den der. Kan vi starte nu, eller hvad? Der går altid en køler. Den er lidt varm. Nå, og det giver Jesper et kæmpe hånd. Jeg har det ikke gå hen til det der dæk der. Ja, det var ikke længe, den lastbil holdt. Se der. Det pisser ud med kølervæske. Er du glad for din lastbil? Nu er det dig, der laver det næste. Det var godt, at han lige kom forbi. Nå, men så slukker jeg lige igen.